Nu vil jeg vise jer, hvordan I laver krøller eller let fald i håret med et almindeligt glattejern. Det, der er nemmest, hvis man laver det på sig selv eller generelt, det er, at man deler håret fra, så man ligesom ved, hvor man er, og man kan holde styr på det. Så selvom man gør det på sig selv, så del det også fra og sæt en klemme i, og så start i bunden og del op og tage håret den vej. Men nu viser jeg lige. I tager en tot, og når I så lægger glattejernet på, så lægger I det lidt sådan X, kan man sige, hen over håret. Lidt skråt på. Og så drejer I bare en kvart til en halv omgang, og glider det langsomt ned igennem. Og lad det lige køre med i bevægelsen. Så har I krøllet her. Og det er vinklen på glattejernet, der afgør, hvor meget eller hvor lidt krøl der er. Hvis I laver et direkte kryds og krøller, så kan I se lige om lidt forskellen. Så krydset giver et mere hårdt eller mere spændstigt krøl. Og hvis man bare vil have mange for tiden, kører bare stille og roligt fald igen, X'et og ned i bunden, og de laver et lille let. Det er det, de fleste bruger lige for tiden, hvor det ligger nede i spidserne.